Goddag, Jesper. Goddag, Torkild. Nu er vi jo i, om jeg så må sige, Jespers univers, fyldt med fantastiske malerier. Ja, velkommen til Stauning. Og du har jo været på Stauning Havn. Ja, det har jeg. Jeg er jo gammel Stauning-dreng og bor i Skjern. Ja. Men så er det jo sådan, min mor, da hun levede, og jeg skulle ud og besøge hende, så kan man jo ikke køre fra Skjern til Stauning uden lige at slå slag op omkring af sejlregn. Og pludselig var der jo skilt på døren her, det var til salg. Ja. Og så tænkte jeg, jeg kendte jo godt præmisserne for de hytter her, og de er jo ret attraktive, så jeg tænkte, det er bare med at slå til med det samme. Ja. Og dengang kunne man komme til dem, det her, det ligger 15 år tilbage. Jamen. Og der kunne man komme til de hytter her til en fornuftig penge. Til rimelig penge. Ja, det kunne man godt. Ja. Og så slog du til at købe den her. Ja, det gjorde jeg. For jeg kunne jo godt se, at der ikke var så lang tid, til jeg skulle gå på pension. Og så var det rart at have et sted, hvor man sådan kunne trække sig lidt tilbage. Og dengang var jeg begyndt at male lidt, så jeg tænkte, det kunne være et fantastisk sted at have en... jeg kalder det mit sommeratelier, fordi om vinteren, der er det hele lukket ned herude. Ja, ja. Så jeg kalder det mit sommeratelier, og herude går jeg og spiller stor kunstner. Men i Stauning, der kalder de mig amaler, og det, så kan man ikke nå højere her i livet. Nej, okay. Men jeg må så bare sige, som inspirationskilde, er det vel også et godt sted at være i sommerhalvåret? Ja, det er det da, fordi jeg maler mange Stauning-billeder, og det er jo så... jamen de, der har sommerhus herude og hytter, de vil jo gerne have noget, som man kan se, hvad er. Men så har jeg også nogle andre billeder, som jeg tager med herude, som er lidt mere... jeg vil ikke sige, det er avanceret, men alle mine billeder kan man se, hvad forestiller, men det er ikke så naturalistisk. Nej. Så jeg kører i to genre, og jeg har også nogle billeder, jeg har lige været i Frankrig i 14 dage, hvor jeg laver nogle franske bymotiver, og det arbejder jeg også lidt i, for der var jeg erhvervsaktiv, der var jeg vinmand og importerede vin fra Sydfrankrig, så der kom jo en del dernede. Der er du bekendt med Frankrig på den måde. Ja, det er jeg nemlig. Ja. Og der er jo ingen tvivl om, at det er jo en spændende, hvad skal man sige, skift. Altså temamæssigt at gå fra bybilleder og så til noget som naturen. Ja, men der er en stor forskel. Det er der. Ja. De her naturbilleder i Stauning og omegn, dem har jeg næsten på ryggraden. Dem har jeg meget nemt ved at lave. De andre, det er sådan lidt mere udfordrende. Der er jo også, hvad skal man sige, noget stilfuldhed over sådan nogle billeder fra et byområde, for dem kan man jo ikke bøje sådan på samme måde. Nej, det kan man ikke. Nej, og man skal være lidt opmærksom på, hvis man laver nogle bymotiver, og så kommer nogle lokale folk forbi, så kan de jo se, jamen ved du hvad, der er ikke 4 vinduer i mit hus, der er 5. Altså, man skal sådan være lidt autentisk med de ting der. Så der kan man sige, der er det lidt nemmere herude. Ja, for der fortolker jeg det frit. Ja, selvfølgelig er der nogle af hytterne, der er genkendelige, og jeg får da også bestillingsopgaver på, at folk der godt vil have et maleri af deres hus. Og så er det altså vigtigt, at der er det antal vinduer, som der er i huset, og sådan de ligner så nogenlunde. Ja. Men med et kunstnerisk strejf, for ellers kunne man jo lige så godt bare tage et fotografi. Men det er klart. Og så er det jo ikke længere, hvad skal man sige, det der er lokalt for eksempel her. Nej. Det skal have en lille kunstnerisk snært. Må jeg godt sige tak for ordet, Jesper? Jeg siger selv tak. Det er jo et fantastisk look af dit, om jeg så om siger, rige her på Stauning Havn. Jamen tak, jeg trives vældig godt herude. Det kan jeg godt forstå. Ja. Tak for snakken. Ja, selv tak. Selv tak, Torkild. Ja. Tak.